Platon var en græsk filosof, som levede 400 år før Kristi fødsel. Platons lærermester hed Sokrates, som Platon så meget op til, for hans mod til at tænke frit. Platon har haft afgørende indflydelse på al senere filosofisk tænkning. Et filosofisk problem, der har præget mange, og også Platon, har været, hvorvidt vi kan erkende virkeligheden via vores sanser. Ved hjælp af fornuften kan vi tænke os til virkeligheden. Og så har vi sådan set to erkendelsesmetoder, men hvilken er den rigtige ro. Sanserne fortæller os for eksempel, at her har vi to konkrete fænomener, fido og misser. Og så går fornuften ind og fortæller os, at her har vi en hund og en kat, og eventuelt at de begge to er pattedyr. Og så har vi sådan set to virkeligheder. Men er de begge to lige sande? Hulebilledet tager udgangspunkt i Platons idé om, at der fandtes en dualistisk verden. Den dualistiske verden gik ud på, at man havde idéverdenen øverst, og så under idéverdenen, der havde man fænomenverdenen. I idéverdenen, den indeholdt alle perfekte ting, f.eks. den perfekte trekant og den perfekte hest. Nede i fænomenverdenen fandtes så de ting, som vi kender til i vores verden, som måske ikke er lige så perfekte som de ting, der er oppe i idéverdenen, men de er skabt på grundlag af den perfekte trekant, hvis vi tager en trekant som eksempel. Hvis man så kigger på hulebilledet og ser, hvad der sker inde i grotten her, hvor der sidder de mennesker her, så er det, at de sidder og kigger ind i en væg herinde i grotten, og ved at de ser ind i væggen, så kan de se skygger af mennesker, som går uden for grotten. De her skygger her, det danner de så til billeder inde i deres hoved, men de her billeder, som de danner sig, de er bygget på grundlag af idéverdenen. Det vil sige, det er altså perfekte mennesker og perfekte illusioner, de gør sig. Men hvis først, at de her mennesker, som sidder inde i grotten, de vil komme ud for grotten, ja, så vil de straks finde ud af, at det slet ikke er lige så perfekt, som de billeder, de har gjort sig. Fordi uden for grotten, det er jo fænomenverdenen, hvor alting kun er bygget på grundlag af idéverdenen. Men det har slet ikke været lykkedes at skabe de perfekte ting, som de har oppe i idéverdenen. Hvis man så skal perspektivere den dualistiske verden til den hverdag, som vi lever i dag, så er det meget oplagt at perspektivere til reality showet For Legacy Love. For Legacy Love, det handler om nogle blandt andet bøsser og også heteroseksuelle, som leder efter den perfekte kærlighed. Men det synes de sig selv, de er alt for lækre til at finde den her, så der er ikke nogen, der er perfekte nok til dem. Og der kan man sige, at deres tanke, den er oppe i idéverdenen, hvor alt det er perfekt. Men altså, de lever i en verden, hvor alt det ikke er ligesom den perfekte trekant. Og det kan de ikke rigtig indrette sig efter. Så det bliver jo et tydeligt problem for dem i det, at de slet ikke kan finde nogen at leve sammen med. Ja, og det næste punkt på dagsordenen er den delte linje. Og som man kan høre i ordet, så er den delt i to. Den ene hedder ontologi, grad af virkeligheden, og den anden hedder erkendelsesteori, grad af sansenhed. Ontologi tager udgangspunkt i idéverdenen og fænomenverdenen. Og erkendelsesteori er sådan lidt mere over i, altså sådan viden, ting der kan tænkes, og mening, ting der kan sanses. Når vi snakker en del linje og Platon, mener Platon, at ting besidder en grad af virkelighed. Det kalder man så også ontologiske statuser. Hvis man opfatter en ting på en høj ontologisk status, kan man for eksempel perspektivere til,
til en forsker, der er helt inde i sit stof, og ved at tingene er sådan, og man har brugt nogle matematiske regneregler for at finde ud af det her. Og så er det ligesom, altså man erkender sin viden omkring emnet, og så er man højt på den ontologiske status. Og så hvis man opfatter en ting på den laveste ontologiske status, er det mere sådan noget man sanser, en mening for eksempel. At jeg kan sige, at min dyne er rød, og det er jo noget vi sanser med øjnene for eksempel. Og så ligger det lavt på den ontologiske status. Ja, og hvis vi skal gå lidt mere i dybden med den her delte linje, kan vi se på de to sider. Vi starter med erkendelsesteori, hvor de to nederste statuser er indbildning og tro, de sanselige områder. De her to statuser er noget du sanser. For eksempel bruger du din synssans til at se farver eller natur, og det kan være meget forskelligt fra person til person, hvad man lige er det man ser. For eksempel farver kan være meget forskellige. Og hvis vi springer trinnet op til slutningen, kan det være noget hvor man opstiller en hypotese, hvor man så kommer frem til at det faktisk er sandt det her man undersøger, og så drager en konklusion ud fra det. Og så er det højeste niveau i den her erkendelsesteori, at det er den rene tænkning, den højeste indsigt. Og det vil sige at de ting her der er den højeste i det her niveau, kan man ikke sætte spørgsmålstegn ved. Altså det står for sig selv, og det kan ikke laves om på. Ja, så mangler vi det sidste emne her på den delte linje, ontologi. Og hvis vi starter med det laveste område, skygger og billeder, kan man sige det sådan, at hvis lad os sige man får et billede af en mand for eksempel, så er der ikke så mange detaljer, og det siger egentlig ikke så meget om det her væsen vi har foran os. Og så hvis man springer op i det næste trin, det er sådan, der hedder originalerne, kan man sige, at hvis man får stillet en mand foran sig, så er der mange flere detaljer, og det er meget mere komplet end det her billede her, eller skyggen man ser af den her mand. Og man får et meget mere klart billede af hvilken ting man har foran sig. Og så hvis vi går op i det tænkelige område, har vi det næsthøjeste, de intelligible ting, som er sådan ideen om hesten for eksempel. At man har en idé om hvordan de ser ud, og man kan tænke sig til trekanten og sådan nogle ting. Altså det er rent tænkeligt i hvad for nogle ting man ser foran sig. At man kan tænke at nu ser man en hest foran sig, og det ikke er en ko for eksempel. Og så hvis vi springer til det højeste område her, det godes idé, altså det vil sige alle originalerne, altså den sådan komplette ting, for eksempel trekanten, der er en helt komplet ting af den, og det her er det højeste niveau. At alt skabt på jorden, der er der en komplet ting af den, som er her i det højeste niveau her i ontologien. Og det er det ligesom det godes idé, der ligger heroppe i det højeste niveau. Ligesom Platon var elev af Sokrates, så var Aristoteles elev af Platon. Deres filosofi har haft stor betydning, også i vores tid. En af måden man kan se det på, er blandt andet, at Aristoteles er blevet kaldt, at han er videnskabens fader, hvilket jo må siges at være noget af en titel at få på sig. Form er faktisk en rigtig vigtig ting, når man kigger på genstanden. Formen er det, der gør tingen til det, der er. Det vil sige, at en løve, det er ikke en løve, uden at den har formen som en løve. Derudover så er formen også vigtig, fordi at en form kan ændre et stof til at have en anden egenskab, end det havde til at starte med. For eksempel hvis man tager ler, så kan ler formes som en mursten, hvilket gør, at den har nogle andre egenskaber, end den havde til at starte med. Murstenen kan så ændres til en væg, som gør, at den kan lave bygninger, og der bliver der gradvist komme flere og flere egenskaber på stoffet, kun ved at man ændrer dens form. Så man kan sige, at det er en rigtig essentiel ting ved alle genstande i verden.
Ja, det næste vi vil tale lidt om, det er substans. Aristoteles mente, at eller han satte spørgsmålstegn ved, hvad en ting var. Og han kom frem til, at en ting kan beskrives ud fra, hvis den har en substans. Og det vil sige, at hvis en ting kan sanses, og man kan gribe fat i den, så eksisterer den. Altså der er ikke en anden verden bag, ligesom Platon ligesom havde den der idéverden, hvor den ideelle ting af tingen var idéverden, og så de andre var kopier. Aristoteles mener, at tingen lever i sig selv, og er den ideelle ting i sig selv, som vi kan give fat i, og hver ting er unik på sin egen måde, hvis man kan udtrykke det sådan. Og så kan man også sige, at for at have en ting, skal man ligesom have en form og et materiale, og det udgør så substansen på den ting, man har. De 4 årsager er den materielle årsag, den formelle årsag, den virkende årsag og til sidst den finale årsag. For at man kan forklare en forandring, skal der 4 ting til, og det er de 4 ting, som jeg nævnte lige før, altså de 4 årsager. Den første årsag er som sagt den materielle årsag, hvilket, som ligger lidt i ordet, består af, hvilket materiale tingen det er lavet af. Den anden årsag, det er den formelle årsag, og det beskriver hvilken form ting den har. For eksempel har en mursten en firkantet form, og den næste årsag, det er så den virkende årsag. Det er den der beskriver hvem som har lavet murstenen, altså producenten. Og så den sidste årsag, det er den finale årsag, hvilket beskriver hvorfor vi laver en mursten. Og vi laver en mursten for at vi kan bygge hus for eksempel, og vi bygger hus for at vi kan bo der, så vi ikke skal bo på gaden. Og Aristoteles havde den mening, at den vigtigste årsag, det var den sidste årsag, altså den finale årsag, fordi han havde den mening, at alting gik mod et mål. Og i den her sammenhæng er det selvfølgelig, at man kan bygge huset. Og for lige at hurtigt opsummere, mener Platon, at vi lever i den her dualistiske verden, hvor idéverdenen er øverst, og fænomenverdenen er nederst. Og vi mennesker lever så i den fænomenverden, hvor alle de ting, vi bruger, bare er kopier af den ideelle ting, som så er i idéverdenen. Altså den ideelle trekant af idéverdenen, og de trekanter, vi bruger her i vores fænomenverden, er bare kopier. Og så Aristoteles mener så, at før en ting kunne være en ting, skulle man kunne sanse den, gribe fat i den, se den. Den skulle have en substans og en form. Altså der var ikke nogen anden verden, hvor de ideelle ting var. Ideellen var i den ting, man havde foran sig, og kunne sanse den og gribe fat i den. Og så havde Aristoteles også de her 4 årsager, for en ting kunne forandre sig. Nemlig den materielle årsag, den formelle årsag, den virkende årsag og den finale årsag. Så lige til sidst der, for at sammenligne Platons opfattelse med Aristoteles opfattelse, så er hovedforskellen, at ved Platons opfattelse, der er der den her dualistiske verden, hvor at ting som ikke er på jorden, de findes i forvejen. De findes bare ikke i fænomenverdenen, men de findes i idéverdenen. Hvorimod at Aristoteles havde den opfattelse, at alting som fandtes, de er på jorden til at starte med. Det var menneskerne, som skal udvikle videre på tingene, for at de findes, for at vi kan opfinde dem. Og det er sådan set det, der er den store hovedforskel fra de to filosofer.